Det er en fin lille en, du har der. Bare med vand. Det halstergade. Må man spørge, hvem det er til? Det er til Kirsten. Pas på, du ikke stikker dig, George. Mine fingre er det helt hvide. Det er helt hvide. Gjorde det ondt? Kun lidt. Det svier stadig. Jeg prøver at strikke halserklædet om i morgen. En smule garn tilbage på reolen. Hvem er halserklædet egentlig til? Det er til mig selv. Så ikke til mig? Nej. Det er det ikke.
kunne have været til dig, Kirsten. Er det virkelig rigtigt? Hvorfor har du ikke sagt noget før? Det skulle have været en overraskelse. Kom her, George. Må jeg tage det på? Det var plettet med blodet. Det gør ikke noget. Jeg kan lide det, George.